I dag om vikingetiden. Hej børn, hej børn, hej børn. Hej børn. Hej. I dag skal vi have vikingetiden. Ja tak. Ja. Vikingetiden, siger du. Ja, Hvad er en viking, Cirkeline? en viking er en stor og farlig mand, der slås. Altså med våben og den slags? Ja, for fanden. Ej, det lyder barskt. Meget barsk. Hvor var de vikinger fra? Vikinger var fra Norden. Fra Sverige. Nå! Danmark! Men hvad lavede de vikinger så? Jamen, som jeg sagde, så rejser de til andre lande og slås. Ja. Og de skrev det hele ned i sagaerne. Sager? Ja, Hvad er sådan en saga der? men en saga er en mund-til-mund fortælling, der er gået ned fra generationer til generationer. Og som der endelig blev skrevet ned i middelalderen. Ej, interessant. Ja. Cirkeline, jeg glemte lige at spørge om, hvilke lande rejste de vikinger så til? Nå, godt spørgsmål! Vi vikinger rejse til England. Især meget, meget til England. Faktisk har de erobret hele England 2 gange. Hold da op. Ja, Det er nogle effektive gutter, de det er de i hvert der fald. vikinger der. Og de rejste også til Frankrig. Okay. Ja. Men Cirkeline, Ja. religion Ja. spiller en stor rolle i vikingetiden. Ja, det gjorde det faktisk. Godt at spørge. Godt at spørge. Vikinger blev troet på aserne. Hvad tror du på? Det, som vi kalder nordisk mytologi. Det har jeg hørt om. Men så kom der en, der hed Harald Blåtand. Han var den første, der indførte kristendom til vikingerne. Ja, okay. Og det var store skift. Det er rigtigt. Ja, Meget interessant, Cirkeline. meget Tak for det. interessant. Jamen, det var så lidt. Er der mere, du vil spørge om? Nej, det er fint. Var det det? Er du sikker? Ja, helt sikkert. Der er ellers rigtig meget spændende i det. Er du sikker? Ja. Du kan bare sige, hvis der er noget, du gerne vil sige, Cirkeline, for helvede. Du skal spørge om det først. Nej, jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal spørge om. Hvad lavede vi for helvede? Spørg om noget. Hold nu kæft, jeg gider ikke at høre på mere af det der lort, det er vikingetiden. Okay, men så dig.